Hej YouTube, og velkommen til min første video på kanalen. Og i dag sidder vi sammen med Gulle, men han har muted. Hans mikrofon går i stykker, så han kan ikke rigtig tale. Men yes. Så vi sidder bare og taler sammen, ikke? Så jeg siger bare, hvor han bare skal følge efter mig og sådan noget, så. Men yes, velkommen til kanalen. Så ja. Men vi skal bare jumpe hen på GG. Vi jumper ikke sådan rigtig enchanted. Vi går bare lige, starte lige med at... Det er fordi der er så mange upindede lige nu, ikke? Så vi jumper... har man med. Vi jumper bare unenchanted. Men der kommer også på tidspunkt en video sådan med mine andre venner. What the fuck? Gulle, du har ikke gear på, lol. Nå, der døde han. Jeg kom til at dræbe ham. Men der også kommer også senere på et tidspunkt en video op med, hvor jeg jumper med enchanted også sammen med venner og sådan noget. Ej, pis. Jeg døde. Rip. Jo. Bare kom ind i revinen. Vi kan også jumpe med lidt. Jeg jumper i hvert fald med enchanted svær snart. Han der skal bare dø. Hvis der får mig. Bum bum, easy. Ej, nej, han der skal ikke. Fuck. Shit, man, rip. Oh my god. Rip. Fuck. Jeg prøver lige at se. Har jeg noget her? Har jeg ikke en chance her? Nej, jeg går bare til Warbom. Det her. Ups. Det giver jeg har her, det var noget jeg selv en chance så. Vi skal lige hæve det hen et svær. What? Det ser jeg bare. Der. Kan jeg lige tage, hvor mange? Særlig. Det her, det der og det der. Sådan der. Kan jeg også lige vise mit gear frem. Her har jeg lidt. Der, buer, og så svær som vi så før. Det her skal der være hjelme, chestplates, og så svær, bukser og sko. Og her har jeg lidt ekstra gear. Det her er mit EC. Jeg kan bare lige lægge svær ind. Ja. Okay. Nå, jeg har mute, så jeg er Gulle, du kan bare komme til byt. Hvis jeg bare lige snakker, så. Jeg vil gerne donere lidt. Så jeg venter bare på mit byt. Du kommer bare, Gulle. Nå, jeg går lige ud af PvP, men så jeg kan ikke. Gulle, bare skriv til mig, når du kommer, okay? Eller klar? Er nogen heroppe? Oh shit. Væk. Okay. Easy flick. Oh shit. Kom her. Rip, jeg er dårlig til PvP. Nå, jeg runder. Han kan bare lige komme til sidste af videoen, og så runder vi bare videoen af. Kan du ned til. Jeg er klar, Gulle. Kom. Bare byt. Kan lige smide derude her. Jeg vil også lige runde videoen af. Bum. Der. Okay. Ja. Kom her ind, Gulle. Fuck ty. Fuck. Fuld PV. What the. Tak. Det kan jeg lige lægge heroppe i min hotbar. Går vi ned. Vi går ned i, hvad det hedder, ned i casino her, runder den af. Ja. Nu må vi se. Gulle, kom her. Gulle. Okay. Tak fordi I gad så med på denne video. Jeg håber I smider like, en comment, og jeg ved ikke hvad det ellers er, men hvis I kan lide videoen, så må I smide dislike og skrive i kommentaren hvorfor. Så yes, peace out.